Kæmperen til det blå. Skal vi op i den tunge klasse her? 81 kilo. Det skal vi nemlig. I Portugal. Han er på vej i ringen til. Og det er igen en A-klasse kamp, som forløber sig over 3x3. Det blå hjørne. Runder og minutter. Fernando Tique. Og vi får Mauricio Fernando i ringen, håber vi på. Fernando træder ind til det blå ringhjørne. Og det er... Ja, vi kender ikke lige hans rekordliste, men han har i hvert fald vundet nogle kampe, har han skrevet her, men der står ikke lige hvor mange. Nej. Men 2 gange national champ i Portugal. 26 år gammel. Og daglig beskæftigelse er kindergarten teacher. Ja, børnehavelærer. Præcis. Han står klar her til at komme ind i ringen. Og noget af det, som han selv siger, han er god til, det er low kicks. Det er en af hans styrker. Så det må vi jo holde øje med. Og hans mål, det er at vinde og vinde og vinde. Ja, det er der ikke noget at sige til. Det kan man godt forstå. Og det er 3x3 minutter, hvis ikke vi har fået det nævnt, og som du sagde, vi er i A-klassen. Hans modstander i det røde hjørne er 3x dansk mester. Han er ISKA EU Champ i K1, og han går i ringen til sin 34. kamp herude i Albertslund Musikteater. Det er altid en kæmpe fornøjelse at have dem på besøg herude. Så skal vi ikke hjælpe ham godt på vej i ringen fra Siam Muay Thai, Frederik Winther! Ja, så kommer han ind her, Frederik Winther, til bravende musik. Vej til noget god old school. Lige præcis. Mm. 28 år gammel. Og har virkelig holdt sig i gang, som han fortalte os i forhåndsinterviewet. Har været aktiv i 12-13 år med træning. Og vores kampleder, det er Philip Schmidt. Og hans inspiration til sporten, den kommer af den legendariske stjerne Raymond Dekkers fra Holland, som desværre ikke længere er blandt os i dag, men det var også noget af en legende. Det må man sige ja til. Kæmpe navn ude i den store verden. Kom ned og dominerede alle thaierne dernede i tidernes morgen. Han har sit aftryk i den her sport her. Det er der slet så længe tvivl om. Og under weakness her har skrevet min kæreste, Maria. Og han kommer faktisk med en europæisk ISKA-titel. Og har tidligere været 3x dansk mester. Ja. Og har et mål om at... Og blive verdensmester. Præcis. Og kommer med 24 sejre. 9 nederlag. Der er ingen uafgjorte. Og 9 af dem vundet på knockout. Og havde sin sidste kamp i december måned, hvor han gik ud som vinder. Og faktisk sine forrige 3 kampe før det, vandt han på knockout. Ja. Og den 5. af dem, var vi backtracker, var en pointsejr. Så han har været inde i vindingsteam. Ja. Ja. Og vi er klar her til at tage hul på første runde. Lad os se, hvad den
dobbelte portugisiske mester, han indeholder. Han står klar her. Frederik Winther altså med de røde handsker, og Murcia Fernando med de blå handsker. Nu skal vi lige have styr på det hele over i rødt hjørne. Kom så, Frederik, blev der råbt. Første omgang. Godt, solidt, hårdt low kick, der bliver lagt ind for Frederik. Ja. God power. God slag her og spark. Der blev han ramt der. Blev sendt tilbage i tårne. Lige ind og hænge lidt og lige få lidt luft ind måske. Ja, der er altså nogle power, eller powerslag her. Der er der. De har trukket tungt ind. Gode low kicks, han er også kommet med. Et blot hjørne. Han presser godt, det ja. Portugiseren. Okay, det kunne godt se lidt giftigt ud, den der måde, han landede på. Var det okay? Ja, det var bare benene, der ramte først. Du kunne godt have tendens til at gå direkte op i ryggen, når man står i den akavede stilling. Og godt slag fra Frederik der. Og fin low kick, han afslutter med. Og han svarer så fint tilbage, vores portugiske fighter her. Fernando. Men Frederik bliver også kaldt for Frederik the Tank. Ja. Yeah. Så der ligger jo noget power i det, han kommer med, og det ser man ret tydeligt. Fik også lige en god dyb ind der, Frederik Winther. Lige præcis, som han følger op med en overhand. Og han bytter den tilbage med den dybe, Fernando, et high kick. Ja, han er bestemt ikke UF'en. Nej, nej. Portugiseren her. Der kommer altså nogle slag fra Frederik der, altså hvis de connecter, ikke? Han forsøger sig med en albu. Stort spark. Knæk. Og han går fremad, Frederik, han ligger massivt pres på. Men han finder sig altså heller ikke i det, Fernando. Han svarer tilbage igen, ikke? Altså, han hænger ikke til skue. Nej. Ja, det er så godt. God start på første runde her. Helt sikkert. Tunge skyt fra begge parter. Han dominerer lidt banen, Frederik, med boksningen der. Ja. Han lige mæst baglæns her. Og lander på ryggen. Det kan altså godt gøre afsted der. Og får han lige en indstilling på, han må ikke spænde benene, som han gør. Og det er det slut på første omgang. Ja, ja. Stærk første runde til begge her. Absolut. Der blev virkelig gå til vaflerne, som man siger. Ja. Højt tempo, højt tempo. Med, højt tempo. Med tanke på, at vi er altså oppe i en halvtung klasse af 81 kilo, ikke? Det er ikke småpenge, vi er oppe i. Og der er stadigvæk to runder tilbage. Ja, lige nøjagtigt. Hvis vi når så langt. Ja. Han er ikke ufarlig, portugiseren her. Han kan også tage imod noget, kan man godt se. Han får også sætte noget retur, ikke? Helt sikkert, fordi han måtte altså modtage nogle tunge træffer. Murcia Fernando her fra Portugal. Og han kommer jo ligesom Frederik, altså er ubesejret i de sidste fem kampe. Ja. Så spørgsmålet går på, hvem der går det med nederlaget i dag. Det kan blive uafgjort, jo. Det kunne den jo også. Lad os se. Vi skal have sat anden omgang i gang.
skal lige have taget ham lidt af. Der er lidt for meget vand på ham. Ja. Og det kan være... Det er også lige tricks til at snuppe et par sekunder måske. Ja, det kan det også. Og det kan også godt have en afgørelse, altså i forhold til, at handsken kan glide af fra modstanderen og i clinchen, ikke? Ja, man er lidt mere smooth i det. Anden omgang. Og vi er i gang igen. Undvig og fint high kick, der kommer fra Frederik. Snubler lige der. Ja, der er ingen rigtig kontakt der. Den sad altså lige på knæet. Og fint spark, der kommer ind på kroppen der fra Fernando. Bor han også albuerne her, Vinter? Ja. Gode dybe træffer, der kommer fra Frederik. Det er nu, der taber. Gode kombinationer her igen. Fint efter opfølgning med knæet der. Og Fernando får svaret fint tilbage med hans knæ. Han scorer altså også ind i clinchen derinde. Nu skal vi lige have tandbeskytteren på plads. Det kan man også lige vente et par sekunder på. Ja. Så blev der ikke brugt tid på, at den lige skulle skyldes. Tæt på, han er landet en god uppercut der, Frederik Vinter. Ja. Flytter sig fint fra det slag, der kommer. Så at komme ind med en albu og køre 1-2. Ja, nu han er altså ovenpå, ja, Frederik Vinter, så kan der følges op her. Man kan lov til at ham nu, ikke? Han er ramt, portugiseren. Han får vel lov til at køre sin slag ind. Og godt virke en til træt. Ja, helt sikkert. Og ikke udnytter den her lejlighed her. Det skal han selvfølgelig også. Og der er stadigvæk over et minuts penge her. Og i anden omgang. Og Frederik selvfølgelig også træt. Det er han. Han får også brugt en masse energi i hans angreb. Det kunne være lækkert at se Frederik fange ham på en albu, når de er inde der. Det er for eksempel, ja. Lige præcis. Den der træthed der, hvor han ikke har overblikket. Og så må han tage en tælling her. Ja, jeg tror også, han er lidt halvrystet faktisk. Ikke? For da han heller ikke inde i clinchen, når Frederik ubokser ham, så er han slet ikke i stand til at passe på sig selv. Og hvis Frederik er vågen og få sendt de albuer afsted, som han netop gjorde nu, så ville det være helt fantastisk. Ja, nu står han mest og tager imod, prøver med lidt knæ her, men det er sådan lidt halvhjertet. Ui, så fandt han et hammerslag frem der. Men ingen tælling, jeg synes nu, han så ud til at blive ramt. Ja, men der var også samtidig med, at han var i ubalance, så ja, okay. Det hele lå ikke i slaget. Gudskelov. Fin opperkort der, og efterfølgte knæ. Og slut på anden omgang. Fin slutning på den her runde. Hold op. Virkelig godt. Kan være, at vi får lov til at se hans fald igen og se, hvad det rigtig skyldes. Ja, må det ikke, vi kan trylle den frem. Og virkelig lækkert, at han fik de der albuer med derinde i den der infight der. Ja, det har han altså virkelig der var, under hårdt pres. Og der var en. Der var toeren, og der var treeren. Ja, det var virkelig godt. Og der var fjerde der. Ja. Og så må han tage tællingen. Så kommer den her, hvor Frederik Vinter, han er altså lige... han blev ikke rigtig ramt. Du har ret. Det kunne vi se fra den vinkel der. Det var jo noget af... Og her publikum er bødet et kæmpe bifald op i ringen til denne tredje og sidste omgang. Tredje og sidste omgang. Og nu vil Philip gerne have ham ud af ringhjørnet. Ja. Ind med ham, mens han er træt. Han skal ikke have for en lang pause. Nej. Skal være fair. Og Frederik Vinter er foran. Er vi ikke enige om det? Det er vi enige om. Der er stadigvæk en tredje omgang her. Alt kan ske. I Thai-boksen. High kick fra ham, men han mister balancen undervejs. Og der bliver svinget derinde. Ja, det gør der. Det
De hænger fast ved hinanden i clinchen. Der er ikke nogen, der vil give slip. Nej. Der bliver givet gas der. Det er godt varieret her. Der kommer lidt forskelligt fra Frederik, så det ikke bliver alt for ensartet. Måske også kan skabe noget forvirring hos sine modstander. Spytter han tandbeskytter nu igen. Det er også tegn for trætheden, ikke? Jo. Han er ved at være der. Han er ved at være der, og det er det Frederik, han skal udnytte. Han er simpelthen træt. Det er Frederik også, men Frederik har overskud. Sådan der. Albuerne der tæt på. Ja, tak. Så godt. Så ja, der er plads til den dybe der, nemlig. Stadigvæk lidt over halvanden minut tilbage af første eller sidste runde her. Det er lang tid. Det er lang tid, specielt når man er under pres. Og det er han altså. Portugiserne er under voldsom pres. Og fine albuer, han får listet ind der, Frederik. Åh, backspin albuer. Og så skal der tælles igen. Det skal der. Og det er det. Kamplederen vurderer, han ikke er i stand til at passe på sig selv. Så spørgsmål, han har lyst til at fortsætte. Jeg tror ikke, nej, håndbed kommer også. Jeg synes heller ikke, han ligner heller ikke en, der har lyst til at fortsætte. Nej. Super. Og man kan sige, at det er en fin aftræls ting, som træneren gør. Ja. I og med, at han også ved, at han har altså haft to tællinger, ja. Og det går kun ned og bakke, ikke? Jo. Før hans kæmper kommer på glat is, mere end han er i forvejen, og kunne pådrage sig yderligere skader. Ja, jeg synes også, han kigger også over mod ringhjørnen. Ja, søger lidt hjælpen, ikke? Ja. Han må da også tage imod mange tunge træffere her. Så en flot sejr her til Frederik Winther. Som i hvert fald kan gå herfra med hans 6. sejr i træk. Ja, han bliver spændende at følge fremover. Ja, han gør. Har stadigvæk nogle år tilbage. Stadigvæk ung. 28 år gammel. Ja, det er jo ingen alder. Ingen alder. Eller hvad? Nej, absolut ikke. Ikke? Nu skal vi ikke afsløre, hvor gammel du er, men han har nogle år i sig. Altså, jeg er 40, det kan jeg godt afsløre. Okay. Jeg er stadig aktiv, så ja. Der er masser af gode år endnu. Lige præcis. Det er der. Men lad os lige få den officielle afgørelse op fra ringen her. Og så satser vi på, at han kommer op til os, Frederik Winther, til et interview her efterfølgende. Og så har vi altså stadigvæk en kamp tilbage at se frem til, efter vi får afgørelsen her fra ringen om et øjeblik. Så har vi altså den sidste kamp på plakaten og glæder os til. Vi hører den massive opbakning til Frederik Winther deroppe. Og kære publikum, hvad mangler vi så? Vi mangler et bifald heroppe i ringen. Vinder af denne aftens 13. kamp. En thai-kamp, der blev kæmpet under 81 kilo. En A-klasse kamp, der var berammet til 3 gange 3 minutter. Det nåede vi ikke, fordi vinder i tredje omgang, på grund af modstanderen han opgiver. I det røde hjørne, Frederik Winther! Stærk præstation, han leverer her. Det må man sige ja til. Han fik leveret, og fik domineret, og fik afsluttet, som han gerne ville. Ja. Men han kom jo også med den her portugiseren, indtil han kræfter ikke ragt længere. Så fik han lov til at køre ham over og styre kampen, som han rigtig gerne ville.
er nogle gode træffer også, han fik ind her. Solid tung træffer han anden med. Går lige igennem paraderne der, en god uppercut også, og knæ og... Og du kan se altså, at de bliver trukket helt ned fra jorden af, ja. Ikke? Altså, der ligger noget power bagved. Ja. Og der kommer han. Og nu kommer han op til os, Frederik Winther. Oven på en rigtig publikum, stærk præstation. Frederik, hvis du kan høre mig. Hvis du ellers kan høre mig. Ja, det er godt. Det er en tegnkamp. Du tager den hjem her. Han var simpelthen kørt tør til slut for kræfter. Var det også sådan, du oplevede det op? Altså, ja, jeg vil sige, at han startede rigtig godt ud. Han fik ramt mig med et par gode spark på benene. Jeg kunne mærke det. Jeg fik ikke arbejdet selv så meget med min spark. Men jeg kunne godt mærke, at efter sådan en tredje runde, luften begyndte at gå lidt af ham. Jeg kunne tage mere initiativ, starte kombinationerne. Jeg kunne godt mærke, at han begyndte at blive træt. Men jeg havde ikke regnet med, at de ville kaste håndklæde. Og netop som du siger, du kunne starte forskellige kombinationer. Du viste jo nærmest hele repertoireet, synes vi, heroppe. Der var spark, der var slag, der var uppercuts, der var albuer, der var alt. Det kørte godt, så det ud til. Jeg er glad for, at du siger. Det eneste, jeg var selv lidt skuffet over, jeg synes, min spark, middelkiks og sådan noget, fungerede ikke så godt. Til gengæld fik jeg arbejdet godt med mine albuer, og jeg fik kørt nogle gode knæ til hovedet og maven. Men jeg synes også, at dine lowkicks var solide. De sad altså godt. Det gjorde de. Tak, bro. Tak. Jeg synes, jeg kom lidt for tæt på, men... Du ved især, hvordan gamet er, du ved, man kan, altså, nogle gange er det ene, der kører, nogle gange er det andet. Men de træffer, de kom ind, og de kom ind tungt og hårdt, altså, tak, du ramte, det var virkelig the tank. Det, der gjorde forskellen til sig selv, det var min boksning, som jeg fik kørt ham lidt ned med. Frederik, vi siger tak for opvisningen, og tillykke med sejren endnu en gang. Jeg siger tusind tak for det. Tillykke, det var flot.